Hej så, det er Thomas, og jeg laver den her video i dag her fra mit hus her i Ladelund, og mit hus har faktisk en hel del med den historie, de erfaringer jeg vil dele med dig i dag, og fordi for lidt over 2 år siden, eller 2 år siden er det faktisk her for nogle få dage siden, der havde en ildebrand her i huset. Og det jeg vil snakke med dig om i den her video, det er hvor vigtigt det er at have et stærkt mindset, kalder man det jo på engelsk, eller tankesæt, og virkelig arbejde med personlig udvikling, så du er så stærk som muligt, når nogle forskellige ting sker i dit liv. Fordi jeg havde ikke lige planlagt, at der skulle være en ildebrand i mit hus. Selvfølgelig har jeg hørt om, at der er folk, der har ildebrand i deres hus. Det sker, jeg ved ikke, om det sker dagligt i hele Danmark et eller andet sted. Det gør det jo sikkert. For det er jo ikke sådan noget, man går og tror, det sker ikke lige for mig. Så det er jo ikke noget at tænke over. Men for nogle få dage siden, var det 2 år siden, at jeg vågnede klokken 4:45 om morgenen. Jeg er lige inde på den anden side af væggen, inde i mit soveværelse. Og sådan lige vendte mig i sengen. Og lige det jeg var ved at falde i søvn igen, der var der et eller andet, der sagde mig, der var et eller andet helt galt. Og det næste jeg oplevede, det er, at jeg står ude midt i mit soveværelse, og få sekunder efter, der går det op for mig, at der faktisk er ild i taget her i huset. Og det skal jeg lige sige, det er ikke det sjoveste. Det var rimelig skræmmende og chokkende. Og fik jeg selvfølgelig ringe efter brandvæsenet og alle de her ting, og de kom og fik slukket ilden, og heldigvis fik de styr på det, før hele huset brændte ned. Så som sådan, så var det mest taget, der var skadet på huset. Jeg mistede faktisk ikke en hel masse ting. Noget var lidt vandskadet, men de havde tømt sådan 2 tankbiler med vand ned ud over taget for at slukke branden, og det var jo så prøvet ned i hele huset, så nok 2/3 af huset var skadet af brand, ild og vand, så det var da omfattende, og også svært og sådan lige umiddelbart at håndtere. Og det er faktisk det, jeg vil snakke lidt med dig om i den her video, det er det der med, hvor vigtigt det er at virkelig have et stærkt mindset, så du kan håndtere de situationer, der sker i dit liv. Det er ikke sådan lige hver dag, så noget så voldsomt som det her sker, men der sker jo ting. Vores liv går op og ned, det er en del af livet, og vi kan ikke rigtig komme udenom det, tror jeg. Det eneste vi gør, det er at finde ud af, hvordan vi bedre håndterer det. Og jeg har i hvert fald erfaring med, at hvis du er stærk, rent tankemæssigt eller mindset, så hjælper det dig utrolig meget. Og heldigvis, da det sker her for et par år siden med den her ildebrand, der gjorde jeg rigtig meget motion. Og det gør både jeg stærk, men det gør også, at det hjælper mig på mindset med at være stærk i hovedet også. Og var nok faktisk sådan rimelig okay kørende. Og det hjalp mig rigtig, rigtig meget, fordi allerede om morgenen, da brandvæsenet var ved at have slukket ilden, og det sådan begyndte at gå op for mig, at hele huset brændte i hvert fald ikke ned. Så begyndte der at melde sig nogle spørgsmål. Hvordan hulen skulle jeg håndtere det her? Det var jo voldsomt. Og der var mange følelser, mange tanker omkring at være ked af det, frustreret og have lyst til at blive vredt alt muligt på, hvorfor pokker det her, det er jo sket. Altså, det var da uoverskueligt at skulle til at finde en anden løsning på det her. Jeg havde lyst til bare at pakke en taske og så løbe langt væk, fordi det var da fuldstændig vanvittigt. Og på den anden side, så blev jeg havde nogle tanker, nogle følelser omkring, at jeg var faktisk utrolig taknemmelig, fordi jeg var i live. Det er ikke altid, at folk vågner, når der er ild i deres hus om natten, eller tidligere om morgenen. Og heller ikke, at fordi det var oppe i taget, der var ild, så var der ikke røg herinde i huset, så jeg har ikke fået røg. Jeg var ikke på hospitalet, og røgforgiftninger, og hvad nu ellers, brændsår og alt muligt, der kunne komme ud af sådan noget.
Så jeg begyndte at fokusere meget på det her med at være taknemmelig for, at jeg faktisk var i live, og at der ikke var sket noget med mig, enten at det var rent mentalt, var en svær situation sådan lige at håndtere. Og det gik op for mig, at der ville være vidt forskel på, hvilke af de her to veje, jeg ligesom valgte at fokusere på, hvordan jeg ville håndtere den her situation. Og det var ikke altid, at det hele forløbet, at det kørte stadigvæk op og ned, følelsesmæssigt og tankemæssigt, og nogle dage var svære at håndtere, på grund af forskellige ting, der skete i forløbet, med at få genopbygget huset. Men jeg blev ved med i måneden efter branden, og virkelig prøve at sige til mig selv gang på gang, bare være taknemmelig, fordi jeg er i live, og at jeg kom ud af det på den måde, jeg gjorde, og at skaden faktisk heller ikke var større, end selvom det var på en måde rimelig voldsomt. Og at alting vil være okay, selvom det var svært at se slutresultatet, altså se, at huset faktisk kom til at være hus igen, og at jeg kom til at få, fred i mit liv igen, med ikke at skulle have fat i håndværker og forsikringsselskab og alverdens ting, du skal tage dig af, når du er i sådan en situation. Så det hjalp mig ufattelig meget, det her med at blive ved med at fokusere på at være taknemmelig, være glad for den måde, jeg kom ud af det her på, fordi at det er som sagt, det er ikke alle, der kommer godt rent personligt fra sådan noget. Og jeg vidste også, at rent mentalt kan det være rigtig, rigtig svært at komme igennem sådan noget her, hvis man først begynder at køre ned af den vej, hvor man slår sig selv oven i hovedet, og man er negativ, og man bebrejder alting, og man er ked af det og sådan noget. Så det hjalp mig ufattelig meget, det her med virkelig at have et stærkt mindset. Og her de sidste måneder her er jeg så igen kommet ind i en periode i mit liv, hvor jeg arbejder ufattelig meget med det her med mindset. Komme i form igen, hjælper mig rigtig meget. Og det gør også, motionen gør, at du både bliver stærk i kroppen, men det presser også dig selv mentalt. For det første, så skal du sørge for at få det gjort hele tiden, når du skal presse dig selv, og du overvinder nogle grænser og bliver bedre. Så det hjælper mig rigtig meget i forhold til personlig udvikling. Og så er der selvfølgelig læse bøger, være sammen med folk, der også interesserer sig for personlig udvikling. Så der er mange ting, man gør for at styrke sit mentale helbred, eller hvad man nu skal kalde det. Og det er fantastisk, og virkelig lært nu, at det er noget, jeg skal virkelig have fokus på resten af mit liv. Du er nødt til simpelthen at holde fokus på det her med at arbejde med personlig udvikling, arbejde med at få et stærkere mindset, sådan at lige meget hvad der sker i mit liv fremover i fremtiden, så vil jeg være bedre rustet til at håndtere de situationer. Jeg håber bestemt ikke, at der kommer nogensinde til at ske noget så voldsomt som den her ildebrand i mit liv fremover. Jeg håber, at jeg har haft de oplevelser, jeg skal have på den konto, lige med noget, der er så voldsomt. Men ingen tvivl om, der kommer til at ske forskellige ting i min fremtid, hvor det går lidt op og ned, og det er ikke bare, det er en del af livet, og det tror jeg, man lige så godt kan indse, men man kan forberede sig, eller man kan styrke sig selv, og det er i hvert fald en af de ting, som jeg har rigtig meget fokus på i dag, og det er en kæmpe glæde at arbejde med mig selv og mærke, at jeg bliver både rent fysisk bliver stærkere, men også mentalt. Det er en fornøjelse og en stor glæde, og det bliver, jeg kan snart ikke vente hvad fanden der kommer til at ske bare i løbet af de næste måneder eller år. Jeg kommer til at flytte mig ufattelig meget, og det kan du også gøre, hvis du er interesseret i personlig udvikling. Der er masser af måder at gøre det på. Min måde er bare en ud af mange, som virker for mig. Men har du nogle spørgsmål, eller har brug for at blive lidt guidet i den rigtige retning, høre lidt mere om, hvad jeg gør omkring personlig udvikling, så er du meget velkommen til at kontakte mig.
Der er sikkert et link her under videoen, der til min blog eller en af mine hjemmesider, hvor du kan finde noget kontaktinformation, eller du kan skrive en kommentar. Og så vil jeg super gerne hjælpe dig og guide dig til at arbejde med det her med at få et bedre, stærkere mindset. Fordi det har vi alle sammen brug for, og vi kan alle sammen bruge det til et eller andet i vores fremtid. Fordi det er så vigtig en del af det at have et sundt liv, at vi formår ligesom at håndtere de ting, der nu sker i vores liv. Så har du spørgsmål eller lyst til at høre mere sådan i detaljer om, hvad jeg gør, så kontakt mig, og jeg vil glæde mig til at guide dig lidt og coache dig lidt i, hvad du kan gøre eventuelt. Så jeg håber, det gav lidt værdi i den her video, og jeg synes, det var spændende at høre min historie her, og selvfølgelig du er altid velkommen til at smide en kommentar, og det er altid spændende at høre, hvordan folk de reagerer, hvad de synes om det, man nu sidder og laver her, og det er spændende at sidde og lave det på video i hvert fald, også noget, der er helt nyt for mig at sidde og fortælle de her historier, som er meget personlige, og som er noget, når man står i det, så tænker man, det her ildebrand, det kommer aldrig nogensinde til at kan gøre noget positivt for mig, men de sidste uger har jeg faktisk fundet ud af, den historie kan komme til at gøre rigtig meget glæde for mig, og det vil jeg gerne dele med dig, måske i en anden video, eller hvis du kontakter mig, hvad det er, hvordan man kan bruge de her historier, de oplevelser, man har haft i livet, til at det faktisk går hen og bliver noget, der er meget værdifuldt for en. Men jeg håber, du er nødt at kigge med her, og indtil vi ses i en anden video, så må du have det rigtig godt. Hej hej.